dømt til skydeskive. En agentfilm i Selects spændingsserie. Dømt til skydeskive. En forhåndværende topagent sælges som lokkemad til den amerikanske efterretningstjeneste. Agenten spilles af Stanley Baker, og den kvindelige hovedrolle er Geraldine Chaplin. Gunshot wound can be very nasty. Han er dømt til skydeskive. Far lurer over alt, hvor han viser sig. Chancerne for, at han vil overleve sin mission, er meget små. Dømt til skydeskive. En superspændende agentfilm.